så skal vi have Michael op herinde her på publikum. Bokseren her i det blå hjørne, han er 35 år, han kommer fra Italien, og han bokser i aften sin 14. professionelle kamp. Af de foregående har han vundet de 8. Han bokser i guld, sorte shorts og blå handsker, og det gør han med en kampvægt på 66,4 kilo. En varm velkommen til det blå hjørne, Mirko Marchetti! Her i det røde hjørne har vi vores tidligere europamester hos EBU, vores forhenne IBF i verdensmester. Han er på vej i ring til sin 14. kamp. Iført sorte bukser og røde handsker og en kampvægt på 66,5 kilo. Mine damer og herrer, i det røde hjørne, Enok Poulsen! Og vores kampleder er Jan Christensen. Og man må sige, han går sin debut tilbage i 2016, Enok Poulsen, han er blevet 31 år. Det er også nu, han skal ud i de store kampe. Han har vist, han har niveauet til det. Og så er vi i gang. Omgang. Og som jeg nævnte indledningsvis, er Kraken, som man kalder sig selv, Mirko Marchetti, han er southpaw. Poulsen med hans nye trænerteam, kubanske Israel Garcia, styrer slaget over for det røde ringhjørne. Poulsen fortæller, hvordan han kommer til at arbejde med at bokse rent og pænt, men han har også fokuseret en del på at slå hårdt til kroppen. For italieneren, skulle han kunne levere overraskelsen i aften, så åbner den her kamp jo det helt store dør for ham. Måske ikke direkte ind til en EM-kamp, men så vil der være gode penge i de næste kampe. Glemmerne højre til kroppen. Han er hurtig, og også leveren ind under southpaw-jabbet. Dejlige varieret arbejde fra Poulsen. Bokser med ro. Skifter niveau både til hovedet og til kroppen. Dejlig bevægelig. Ja, og når han så er der, så lader han bare slagene flyde. Fint lille southpaw kontra fra italieneren. Hooket slået hen over Poulsens leverhook. Det er lidt en skakkamp i ringens midte. Han kommer først, Poulsen. Han har ikke behov for at flytte sig særlig meget. Normalt har vi jo set ham danse rundt om sine modstandere, men italieneren står ganske stille. Ja.
fin, rolig dialog i ringhjørnet. Ringen fri, stikkens af. En teknisk betonet boksekamp indtil videre. En stor omgang. Dramatik. Det er måske lige præcis det, Enoch Poulsen har brug for. Få nogle omgange, få slået ringrusten af. Prøv at lægge mærke til, hvordan de kæmper om at få fødderne på ydersiden. Ja, også den forreste hånd. Hvem har hånden øverst, så man kan kontrollere og sætte jabet ind? Lad os se, hvordan Poulsen er med at træde. Ja, der bliver jobbet godt på tæerne. Måske ubevidst, måske bevidst, Jimmy. Ja, sådan noget ting, det kan jo ske bevidst. Og det er jo nogle tricks, man lærer med tiden. Og de skal da udnyttes. Fint lille højre hånd ned gennem midten. Han har en tæt defensiv. Du knælder hunden sammen. Han pakker sig godt sammen i italienerne der. Han er også en af de høje skridtbeskytter, synes jeg. Den ser meget højt op. Kontrahug fra Poulsen, og ned i går Marchetti snubler over Poulsens fod, som jeg ser det, men det var et slag, der sendte ham ned. Hvor det er kampen. Jeg troede, det var, han brækkede op på foden. Jeg tror lige, hans fod netop fangede Poulsens forreste fod, som vi snakker om. Igen southpaw mod orthodox. Det var en hurtig kontra fra danskeren. Men ingen tvivl om, han ikke rigtig var rystet af det. Se, om vi kan få den i slow motion. Den der knockdown. Nedslænding af Mirko Marchetti. Han rammer med et slag på vej tilbage. Han er simpelthen ude af balance. Der er ikke noget slag, der rammer, når jeg bliver skudt ud. Det ser ud som om, at han bliver skubbet. Ja. Men det var kamplederens vurdering. 10-8. Tredje omgang.
noget den er kendt for Enoch Poulsen, er hans switch-hitting, hans evne til at skifte forstok til southpaw og gøre det meget flydende i angreb. Indtil videre har der været lidt mere statisk orthodox boksning. Bag et hurtigt jab. Små lidt af slag. Ligner næsten sparring. Ja, det gør det faktisk. Markering. Han arbejder bag jabet hele tiden, Enoch Poulsen. Italieneren kan ikke komme i gang. Nu går han tættere på Poulsen. Det fungerer også lidt bedre for en nok, ikke? Jo, han skruer tempoet lidt op, kommer lidt tættere på. Ja, rammer mere kontant, i stedet for markeringerne. Lad os se, om man kan skrue tempoet et hak eller to op i denne fjerde omgang, vi er på vej ud i. Små finter hele tiden for Poulsen. Han ville gerne have italieneren til at åbne op, og så kan han slå kontra. Skal passe på sabberhugget fra Marchetti. Det er helt klart hans bedste slag. Ja, det er det. Han står også meget akavet, italieneren, så han er jo svær at ramme. Ja, al vægten på bagerste fod. Kroppen sådan halvt tilbage. Ja, der er meget langt ind, hvis man skal ramme ham. Og samtidig så har han venstre hånden ladet op. Men den, kan man lokke den frem, så er der jo hul ned igennem midten bagefter. Han virker bare ikke super motiveret for at slå sin venstre hånd. Kom nu.
en lille bisetrik fra Poulsen. Mener den, når han krammer Marchetti? Ja, det gør han. Gider ikke lige slippe der. Og igen ser vi Saf på hugget. Han bliver nødt til at lukke ham op, Poulsen. Og det er klart, når man så gør det, og han er så sparsomlig med sin angreb, så bliver det selvfølgelig også en konsekvens, at man bliver ramt. Kan næsten ikke undgås. Så han vil jo gerne vise en masse i nok, ikke? Men han får ikke lov på grund af den stil, han har. Er de tæt på at knalde hovederne sammen? Man slår langt hårdere, Poulsen. Det er tydeligt, når man sidder ringsat og hører trykket i Poulsens slag. Mere bund i dem. Han er jo en naturlig kontrabokser, Poulsen. Han er bedst, når folk rækker ud efter ham, og han så lige træder det halve skridt tilbage, eller undviger, og så kontra direkte. Men Marchetti har ikke tænkt sig at angribe. Ej, det har han ikke. Så det er sådan to kontrabokser, der står og venter på hinanden. Ingen af dem vil sådan rigtig byde op til dans. Og så bliver det en boksekamp som den her. Jeg så et lille benskifte fra Poulsen, og så fik han slået venstrehånd henover som southpaw. Bedre for Poulsen. Både kropslagene og så også en stram højre til hovedet. Fanget på indersiden. Og venstrehånd henover netop, fordi han skiftede lille detalje ind. Jeg slår højrehånden, bruger slaget til at blive med fremad. Trækker højrebenet med frem, ender til Sarpo og slår han en tung venstrehånd henover. Men jeg tænker, han har også brug for at prøve kroppen af og ligesom lige rense maskineriet ud. Skru tempoet op. Men det er selvfølgelig også en balancegang. Man skal heller ikke satse hele butikken. Sjette omgang. Og tabe på et eller andet fjollet. Det skal han selvfølgelig ikke.
Ja, det må jo ligge i baghovedet på ham. Her kunne jeg tænke mig at se ham åbne op. Man er ramt med et par slag. Italieneren pakker sig. Selvfølgelig skal han ikke slå dumme slag. Men han er heller ikke rytmisk i overkrop med italieneren. Han ligger ikke og laver fine undvigelser. Så der er mulighed for at skrue tempoet lidt op. Små fine uppercuts. Dejlige undvigelser. Det mere flydende i denne 6. omgang fra Enoch Poulsen. Venstre hånd for italieneren lige før. Han skubber næsten mere end han slår. Nu har Poulsen også læst hooket. Rullet fint under. Han har skruet tempoet op, Poulsen. Jeg kunne godt tænke mig at se, om han skulle kontra direkte fra undvigelserne. Italieneren har begyndt at række mere ud efter ham. Poulsen undviger. Fint. Check hook. Det har også gjort, at der er lidt mere liv i kampen nu. Tempo i. Han er godt nok svær at lukke op. Kraken står der hen over shorts. Den er det her sømonster. Kæmpe blæksruten. Jeg ved ikke rigtig, hvad rammen det er. Det er ikke, fordi han går omklamrer Poulsen. Han står bare og pakker sig. Noget monster, synes jeg dog ikke, han er. Det er han ikke. Skulle Poulsen gå hen og vinde denne kamp, det må vi jo næsten forvente, så vinder der altså EM-titelkampen mod enten Franck Petitjean, som man har under en gang, eller som sagt den engelske, meget hypede, ubesejrede profil, Adam Azim. Og vinder han over enten Azim eller Petitjean, så er der så også en anden herre på EBU's rankingliste, som ligger og venter, og det er ingen ringer end Dalton Smith, den meget imponerende englænder. Så det er altså et heftigt 2024, der ligger lige rundt om hjørnet for Poulsen.
Nu går man næsten lidt for tæt på. Jo, men der sker lidt mere derinde. Det gør der, og det er måske meget sundt for Enoch også at lige få sådan en kamp her. Mærk, hvor han står. Kaster ikke gå hele vejen. Efter sidste kamp, hvor det den forrige kamp, når er den helt korte der. Den tog meget lang kort tid, ikke? Ja, og så var der EM-tilkamp mod Petitjean, der var fuld af drama. Ja. God hånd til kroppen, jeg tror, det er et problem med Marchetti, faktisk. Det var jo også efter den kamp, at Enoch han blev opereret i skulderen, ikke? Jo. Efter dramakampen. Men det er ikke helt som om, at Marchetti er kommet for at vinde. Ikke helt den samme intensitet og indstilling, som vi for eksempel så for Luka Tvaliashvili, der mødte Victor Ramon. Nej. Det er hele tiden sikkerhed først, hele tiden passer på sig selv. Slår mest af for at holde Poulsen væk. Men at han slår for at gøre skade. Det er en arbejdsindsats. Nu kører sidste 3 minutter sådan der i nok. Det kunne være dejligt at se. Ja, det ligner det nok, som vi kender ham. Ja, det er svært. Altså, Marchetti er jo ikke en dårlig bokser. Han kommer bare ikke for at vinde. Han står og pakker sig. Ja. Og det er svært at lukke ham op. Han ved godt, hvad han laver derinde. Han ved godt, hvordan han undgår at blive ramt rent. Og han har ingen intention om at tage imod rene træffer. Mirko Marchetti. Altså, herfra ser det ud, som om han ikke bokser for at vinde, ikke? Han er bare deroppe for at tage imod en gage, og så er det det. Desværre. Igen. Alt kan ske. Det er jo bare et slag, ikke? Der skulle være uheldigt at ramme endnu. Det må vi ikke håbe. Ej, der er godt styr på Marchetti. Det er han. Det er Poulsen, der bestemmer, om de bokser et lavt tempo eller et højt tempo. Der er ham, der bestemmer afstanden. Come on,
bliver meget sigende, ikke? Så står han i lang venstre, der rammer. Det er uren, man rammer, og hvad gør han så? Går han og krammer alt, hvad han kan bagefter. Men det, han har haft succes med italieren, det er Southport kontrahugget henover. Det var en pliksejr. Ja. Yeah. En arbejdssejr. Men igen en svær modstander at skulle gennem mod. Vinder af denne aftens syvende kamp, en kamp, der blev bokset i super letvægt og gik samfulde 8 omgange. Lars Aspelund har 80-71, Per K. Hansen har 80-71 og Søren Sautmann har 80-71. Vinder med samtlige dommerstemmer i det røde hjørne, Enoch Poulsen. Nå, han glemte sangen. Nå, nu kommer han. Enoch Wandilla Poulsen, du er tilbage og klar til de store kampe 24. Hvordan oplevede du de her 8 omgange? Jamen prøv at høre. Først og fremmest vil jeg dedikere sejren til min datter. Det er hende, jeg gør alt for, og jeg har haft 8 hårde måneder med min datter. Så jeg er bevæget, jeg har ikke kunnet træne ordentligt. Jeg har været mentalt ustabil de sidste 8 måneder, men jeg kom igennem træningen i dag, og for mig er kampen i dag det bevis på, at jeg kan, hvad jeg vil, uanset om verden er mod mig. Så tusind tak for det, min dejlige skat. Jeg elsker dig. Stærk ord fra en stærk mand.
Jeg kan se, du er rørt. Du gravede dybt i dag, og du fik en pliksejr. Lad os bare stoppe det her. Enoch Poulsen, tillykke med det. Mange tak. Han var en hård modstander, men jeg har så mange ting, og jeg har slået med de sidste 8 måneder. Og nu er jeg endelig tilbage. Nu skal jeg bare vinde det fucking EM-bælte igen. Tak for det.